Hejsa, det er Center her, og velkommen til endnu et afsnit. Og det her, det er jo et YouTube-afsnit nummer 100, så yay! Nummer 100, det er lidt ligesom en fødselsdag. Der er sket en del. Som I kan se, så har jeg bygget en del. Jeg har bare ikke haft tid til at lave så mange optagelser. Og det er simpelthen fordi jeg er gået hen og blevet så heldig at blive far nu. Så jeg har fået en lille søn. Og det giver lidt sig selv, at det har taget meget af min tid. Og heldigvis for det. Men nu synes jeg alligevel lige, at når det nu var afsnit nummer 100, ikke Minecraft afsnit nummer 100, men min nummer 100 video, jeg har uploadet til YouTube, ja, så tænkte jeg, så må jeg hellere lave lidt ekstra ud af det. Så jeg byggede godt og grundigt på huset, og pyntede det lidt op, og lavede en ekstra etage, og ja. Der og dernede, der har vi ikke lavet en pind. Ikke det, der ligner. Der er altså dyr deri, man kan bare ikke se dem fra den her afstand. Ja, ja. Og ja, lå I mærke til min rustning? Ja, lidt sejt, ikke? Og ja, skal måske lige se, hvordan sådan en nanosuit her, den er blevet til. Jamen, i så fald, så kig lige med her, inden jeg viser jer resten, ikke? Ja, hej så. Jeg tænkte, I skal da lige se, hvordan jeg laver mine armer. Og lige nu har jeg bare læder på gummisko, men jeg havde fået kig på noget her. Faktisk var det et lille hint, jeg fik ude fra arbejdet af. Og det var nanosuiten her. Jeg har ikke kigget videre på den, fordi jeg tænkte, det var noget næsten endgame, noget, der krævede nogle vilde ting og sager. Men hvis nu vi klikker på den, så kan vi se, at den er lavet af carbon plates. Og så en energy crystal. Og carbon, den den har jeg jo lavet nogle gange for at lave strøm hernede. Det er jo de her vindmøller deroppe. Og det er jo stadigvæk bare, hvis vi går tilbage, kul, støv, som vi får for kul, ikke? Kul, støven der. Den kan blive til noget tiny pile, det er vi ligeglade med. Men hvis nu jeg gør sådan her, så får jeg de her rå carbonfibre. Dem tager vi lige alle sammen af. Når jeg lægger dem sammen to og to, så får jeg rå carbon mesh. Hvad end det er. Og de kan ikke videre. Men dem kan jeg tage, og så kan jeg putte dem i kompressoren. Jeg har allerede lavet nogen. Når jeg smider dem i, ja, ud kommer carbon plates. Og støv, ja, det laver vi mere af der. Hvad kommer der en gang? En gang. Okay, det er en til en. Jo, 32. Sådan. Sådan. Det er over mere. Og det er smart. 37. Må ikke egentlig, jeg har nogle flere på lager? Ikke der i hvert fald. Heller ikke der. Det havde jeg ikke. Men jeg har masser af kul. Og det har jeg jo, fordi jeg i starten overhovedet ikke har brugt kul til noget smelt. Fordi jeg har set et eller andet sted, man kunne vise
presse noget kul om til diamanter, og man kan ja, lave det her carbon plate ud af det. Og det kan man altså ikke med for eksempel trækul. Derfor lavede jeg jo trækul i starten som brændsel. Men det korte lange er lige en enkelt ting her. Jeg har jo lidt kigget på Energy Crystal der. Og hvis jeg trykker på, hvordan den skal laves, så min lille ærkefjende der, diamanten. Men så opdagede jeg noget. Page 1 og 2. Hvis nu jeg klikker op på side 2. En rubin. Det kan altså også klare det. Og så bliver det lidt sjovere, fordi jeg har fundet et par diamanter, som du kan se der. Men prøv lige at se her. Rubiner. 44 styks. Jeg har hele tiden brugt safirerne til mine ting hernede, fordi jeg ved, at de kan ikke bruges til så mange ting, men rubinerne, de har åbenbart, safirerne ved jeg ikke noget om, men rubinerne, de kan bruges til lidt flere ting. Så 22. Jeg ved ikke, hvor mange jeg skal have. 4 må være noget i den dur, ikke? 1, 2, 3, 4, der skal være en i hver. Så hvis vi lige tager et par sko her. Og den der. Det skal jeg lige prøve. Åh, skal jeg lige have lavet krystaldimsen der. Det har jeg glemt. Så skal vi have noget redstone dust. Og det er altid i den anden side. Ja. Det kunne jeg egentlig godt bruge noget mere af snart. Var det ikke hele vejen omkring? Det tror jeg, det var. Energy crystal. Vi starter lige med en, fordi skal I være sikre på, at det fungerer, inden vi laver alt sammen om. Hvad var her? Nanosuit leggings. Altså det skal jeg have. Og hvad kan de så? Kan jeg tage den på? Det kan jeg godt. Men eftersom der er ingen strøm i den, så virker de sikkert ikke til en pind. Så kommer det store spørgsmål. Kan vi sætte strøm i den? Generatoren måske? Eller batboxen? Prøver batboxen. Nej. Kan ikke gå deri. Generator? Gå deri. Men hvad? Det hjælper ikke noget. Ekstraktoren. Nej. Der sker heller ingenting. Kompressor. Den kunne ikke kompresses. Extractoren. Jeg føler ikke for at stoppe den deri. Jeg prøver alligevel. Der sker ingenting. Så jeg har jo troet, den kunne stoppes deri. Men det kan den ikke. Jeg har en mulighed tilbage, men det giver nok ingenting. Det er selve... Hvad hedder den? Upti. Nå, der var ikke nogen tilbage der. Kan jeg lige lave dem om, når jeg er i gang. Det var rigtigt. Der. Ja. Så skal vi helt op til møllerne og prøve et eller andet. Jeg tror ikke, det virker, men... Prøves.
Det skal det. Ja. Hvor blev jeg af? Der. Op, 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 op. Så skal vi lige have noget den der. Kan du gå der i? Heller ikke. Nå. Så skal jeg til at læse lidt på lektierne. Det må jeg undersøge. Og så vender jeg tilbage, når jeg finder ud af det. Ja. Hvad siger I så? Du er ikke så ringe, vel? Åh. Læk. Tak skal I ellers have. Hop, hop, hop. Ind med os. Vi skal se det hele. Her. Ja, jeg kan ikke huske, om jeg har lavet noget nyt. Tror jeg ikke. Måske hængte et ur op. Og ja, det virker skam. Tiden går, klokken slår. Jeg tror ikke, der er noget nyt. Har jeg lavet noget herovre? Endnu et ur måske? Ja, ja. Og jeg er meget tæt på at have min en charging table der nu. Jeg har fået lidt træer bag til os. Jeg kan lige se, hvordan huset ser ud herovre fra. Det er en ordentlig mobbedreng. Go, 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 go. Der er vist ikke sket noget der. Vi skal op. Vi skal op. Ja. Sådan ser det ud. Jeg er faktisk lige blevet færdig med det her i nat, så det betyder også, at jeg ændrer nok nogle ting, og jeg ved ikke helt, om jeg er tilfreds med det deroppe, de huller der, men ja, jeg ved ikke. Hvad synes I? Så skal der selvfølgelig være en hel masse her, som jeg slet ikke aner, hvad skal være. Og mit, ja, glas nu i, så jeg kan se ned, hvem der kommer. Så ved jeg ikke, om man skal kalde det her for observatoriet, eller hvad jeg skal kalde det. Masser af lys i, så det ser også godt ud om natten, når man er udenfor, kan I tro. Så har jeg en lille, skal vi kalde det, servicedør her, som jeg bare ikke kan komme ind af nu. Tilfælde af, jeg skal herop og reparere noget, eller... Ja, jeg har lavet sådan et dobbelt loft, tror jeg, vil kalde det der. Med lys indenunder. Det kan være, man skulle herop og justere lidt på dem og sådan. Ja, ja. Jeg vil hoppe den her vej ned. Lave en lille fin altan med glaskant og rækværk. Ja. Lille sofa, Jørgen. Endnu et herovre. Så kan man altid sidde lidt og nyde udsigten. Ja. Eller ligge her og slik sol på madrassen, eller ligge i sengen der. Ja, ja. Jeg var lige ved, om man skulle lave dem der i marmor og sådan noget, men jeg synes, det blev for meget hvid. Måske endda, at det helt skulle skiftes til sort eller rød. Et eller andet. Helt vildt. Gulvet heroppe, det bliver ved med at være træ, men godt være, at jeg laver noget
andre farver og noget i loftet. Og det her, det har jeg stadig ikke planer om, at det skal være, jeg tror, rød. Rød uld. Ja. Ja. Hvad skal vi så se? Her er der ikke sket så meget. Jeg har pyntet lidt op. Det er ikke til noget som helst gavn. Det er kun for udseendet. Det giver sådan lidt dybde. Og jo, så har jeg sat alle faklerne i holder, eller hvad man skal kalde dem der. Så det ser ud som om, de ikke bare hænger på en væg. Ja. Og jo, der er som sket lidt. Så har jeg lavet en MFE. Og hvis I husker det, så kan I altid kigge op i højre hjørne for at se, hvad det er, hvad jeg kigger på. Hvis jeg glemmer at sige det. Men sådan en MFE, den skulle jeg bruge til at oplade mine armer med, til at den bliver skadet. Se, den er en lille smule skadet. Upti. Så er der strøm på igen. Og ja. Jeg var ikke lige klar, at jeg ikke kunne oplade den i de maskiner, jeg havde. Altså mine armer der. Så jeg måtte have sådan en der. Og det kan jeg lige kigge med her, hvordan det blev bygget. Ja, hej igen. Så tror jeg, jeg fandt ud af det. Med tak og hjælp fra en arbejdskollega og lidt Google-tid. Det, jeg skal bruge for at opgradere min Legends, hvor jeg alverden har smidt dem hen. Nå, jeg lavede tre mere af de der krystaller. Jeg tænkte, de nok bruges. Det var så lidt nysgerrig, hvad jeg gjorde af den. Nej. Nå, jeg troede, jeg satte med en af dem der. Hvor i alverden. Det er også, fordi jeg roder sådan. Nu er jeg da helt forvirret. Ej, det må være hernede. Oh, der var lige et ordentligt lag. Nej. Ja, der var den. Godt. Jeg skal bruge noget, der hedder en MFE, eller noget andet, noget, som er større endnu. Den der op. MFE. Og det er en maskinblok. Det var jo bare, hvad var det? Refined iron, eller hvad var det var? Ja. Så det er nemt. Og energy crystals. Og hvis de dur med rubinerne, og det står der jo lidt, de gør, ja, så har jeg jo et hav af dem. Det er sikkert deri, det skulle være svært, men der er jo rigtig mange af dem. Og så hvad? 2x1 gold cable. Det er bare gold ingot og gummi. Og det har jeg jo. Og den ene guld, og det gummi giver 4. Og det er det, jeg skal bruge. Det virker nemt. Der, hvor jeg lige skal passe på, det er sådan en fin MFE der. Den kan tage imod en masse strøm. Rigtig meget på en gang. Den kan vi så også rumme af, jeg tror det var 6.000 strøm. Var en badbook. Nej, 600.000 tror jeg det var. 600.000, hvor sådan en badbox kun har 40.000. Så det er jo noget med, hvad, 15 badboxes eller sådan noget. Passer det ikke 15? Og sådan en giver 32 ud. Men sådan en MFE, tror jeg lige, jeg læst, giver 128 ud. Og batboxen kan fint levere strøm til MFE'en. Og så kan vi formentlig lade den op deri. Og den har, hvis jeg forstod det rigtigt, 5 indgang til at modtage strøm og 1 udgang. Men jeg skal lige passe på med den udgang der, fordi den giver altså også 128 ud. Og hvis jeg stopper
strømmen fra MFE'en ind i alt det her, så brænder jeg sikkert både kabler og alle mine fine debitutter her, de eksploderer. Og efterlader egentlig bare et stort hul i gulvet, og huset bliver sikkert rykket ned, og det hele inden for flere kilometer er sikkert et stort krater som en anden atombombe. Okay, jeg overdriver nok lidt, men det hele her, det bliver nok ødelagt. Men lad os da lige prøve at se, om jeg ikke kan få lavet sådan en MFE. Hvad har vi der i? Dem der tager jeg med. Skal jeg noget gummi? Jeg kan ikke huske, om jeg har det derovre. Har jeg det? Jeg kigger. Og skal bruge noget guld også. Jeg har det hele her, ser det ud til. Nej. Gold ingot. Og gummi. Shaped. Shapeless. Kår står der også. Gud fader, bevar mig vel. Guld. Yes. Og hvad igen? Jeg skal have de der energy crystals igen. Så brug 4. Og en machine block. Jeg har masser af den. Åh, det glemmer jeg altid, at jeg bare kan gøre sådan. 1, 2, nej, de kan ikke stakkes. Og jeg kan også lige bruge resten der først. Ah, vi laver den. Det er derfor, vi er her. Ja. Så 4. Mangler bare machineblok. Ja. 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 Hvor mange lavede jeg? Men der var 4. Ja. Bum. Og så gå lige væk med jer igen. Det er spændende det her. Og jeg er virkelig ude, hvor... Sådan du. Så siger vi godt nok lige tak til arbejdskollegaen der. Vupti, vupti. Lige tænk. Hvad gør jeg? Tror jeg fjerner det her kobberhalløj. Og så smækker jeg den ind. Sørg for at den vender rigtigt. Og så kan jeg sgu fjerne det her kobberhalløj bagefter. Jeg tror, det er det, jeg gør. Jeg skal altså ikke nyde noget. Det skulle dæmme ikke under mig, at jeg får det hele sprunget i luften alligevel. Nå. Bum. Den røg selvfølgelig over bagved. Haps. Sådan. Så er den lige lidt at lege med. Haps.
Jeg føler, det er farligt. Ja. Den åbnede op med det samme. Power 0. 600.000. 128 ud. Hvad kan det der gøre? Emit is full. Ja. Det ved jeg ikke. Gå væk. Den skræmmer mig. Nå, det ser jo egentlig okay ud. Det der med at være stikket ud. Vi har to. Skal jeg have den drejet? Ikke nu. Men ellers så skal jeg måske på et tidspunkt. Hvis den skal køre nogle andre maskiner den vej. Nå. Jeg tager chancen, og så stopper jeg noget strøm til den. Det var måske rart at kende jer. Jeg lever endnu. Den suger nok bare al strømmen fra det hele nu. Nej, så ikke ud som måske en pind. Yep, den får strøm. Jamen, den får strøm jo. Woohoo! Den får jeg strøm. Den falder ikke. Det er vel noget med, at den bagerst i rækken falder eller noget. Hvad vi siger, der er i sådan en her? 40.000, ja. Det er allerede en halv batboks, den har suget der. Det er sejt, det her. Jeg skal bare lige se. Ingen resultat der på den. Se, den der, den er allerede ved at være sult godt. Jeg har en mere ovenpå, hvis jeg husker rigtigt. Tænk lige en gang. Hvor mange har jeg af dem der? 4-5 stykker? Jeg ved det ikke. 1, 2, 3, 4. Jeg tror, jeg har 5. Men den der, det er 15. Nå, nu kommer så det spændende. Nej, kan ikke gå deri. Jeg kan gå deri. Se nu der. Ja, men det er altså. Det er jo fantastisk. Tusind i sådan en. Hold da. Skal jeg lige love for, at det kan suge noget strøm? Vi lader den lige lade helt op. Og så stopper jeg den på. Og så skal vi bygge de andre. Det kan jeg ikke tage ret længe. Nu ved jeg, hvad man gør. 82, 83, 84. Ja. Og det var leggings. Ja. Har det. Det var det, der var. Det var det igen. Så skal jeg have sko. Hæ? Har det? Hvor blev jeg der? Og lop, jeg allerede glemt det. Var det tom? Ja. Nej, det er nok lige mig, om jeg laver den tak ned, eller hvad man gør. Det kan vi da prøve bare for sjov skyld. Det var lige meget. Se, at sådan der. Det er et kit. Yep. Hvad mangler jeg så? Hjelm, selvfølgelig. Tror godt, jeg kan gætte. Og er krystallen der? Nej. Nej.
Hvad laver den? Okay. Et stykke glas i. Den har jeg ikke lige... Selvfølgelig. Smart. Jeg skal have noget at kigge igennem. Glas. Og det er selvfølgelig en glaspanel, jeg havde der. Men glas, glas, glas. Det har jeg lige der. Sådan der. Bum. Bum. Og så kan man forresten se, at det ikke virker hernede. Jeg har fire nu. Hvis jeg tager et eller andet ud, så forsvinder lige en. Det er nok fordi, der er ved at dø. Apropos dø, så lyder det til, at det er ved at blive dag udenfor. Det var jeg sagde. Ja. Tre nu. Fire med den. Og hvis jeg stopper sådan en... kan jeg jo lige prøve med et par sko i stedet for. Det giver en halv. Hvis jeg stopper sådan en på, der er helt flad. Se. Ingen resultat. 1, 2, 3, en halv. Og det har jeg også uden. Så uden strøm, så er det ingenting værd. Mhm. Det gode ved dem, det er, jeg tror nok, armoren er kraftigere. Det kan vi lige finde ud af. Hvad er det, jeg har lavet op dernede? Det er Legends 1, 2, 3, 4, 5, 6, ikke sådan? 7, måske? Jeg tror nemlig, de er kraftigere. Og ikke nok med det, så forgår de jo aldrig. Det her, det forsvinder jo til sidst. Der. Bum. Bum. Væk den i med en frisk. Vi skal se, hvad forskellen er. Det har 3. Den giver 1. Den giver sgu stadig kun 1. Okay, så de er nok fuld armor indtil det er helt væk. Men lad os så lige se, hvad der sker hernede. Må det ikke, den er færdig nu? Jo, det er den. Åh, der er allerede over 100.000 i den. Det går stærkt. Nå, mine batboxer, de er nok tømte. Ja, hold da. Nå, så har de jo ingen strøm. Men så kan vi give strøm tilbage til dem der. Men det er farligt. Så skal man have en eller anden... konverteringsdims, der går fra den der og en i dem der, så de får noget lav strøm. Ja, lad os lige stoppe dem her på. Hvad har vi? 1, 2, 3, 4 og 3. 1, 2, 3, 4. Det gav lige hvad, halvanden mere, ikke? Jo, halvanden mere plus af altså, jeg selvfølgelig ser super sej ud. Men er det nu, man... Sådan der. Ja. Oppe her. Det er det. Og så solbriller og det hele. Nå. Gå væk. Jeg hader dig derovre. Jamen. Der er 100.000 i dem alle sammen. Jeg vil hellere lige få en hjelm på. Ja. Så sådan laver man det. Og ja, der er masser af overskud til, hvad ved jeg, senere projekter. Det skal sikkert bruges til nogle andre ting. Ja. Altid forkert. Det er jo snart tøffer redstone. Nå. Tak fordi I fulgte med der. Nu ved I, hvordan man laver en nanosuit. Og hvordan vi får den ladt op. Det var faktisk ikke så svært. Og den er allerede ladt op. Det gik stærkt. Hvad skal jeg så lade op? Den der. Så kan vi lige tage den på. Der. Bum. Gav jeg lidt ekstra. Det var også en hjernehjelm her på. Så det kan jeg have. Øj. Prøv lige at se, hvor fræk jeg ser ud nu. Ja. Det er rigtigt.
Ja. Ja. Tak fordi I kiggede med. Hej. Ja. Ikke så ringe, vel? En anden, vel? Ja. Den giver da også lige se, hvordan jeg lavede. Men ja, det er ikke så svært. Det gjorde vi sådan her. Ja. Jeg skulle lave noget andet. Og det ville jeg jo lige vise, hvordan man gør. Der var en gang, man gjorde sådan her. For at få en stor block of iron. Men de tider, de er forbi. Nu ser det ud som om, man skal tage 9 styks og stoppe i en kompressor. Og det har vi. Det har vi jo. Det har vi lige hernede. Bum. Og så glemte jeg jern. Det er svært at presse jern uden jern, skal jeg hilse at sige. Så det gør vi lige med jern. Bum. Hvor mange af jer skal bruge? Jeg skal bruge 3 til at lave en anvil med. Ja. Du kører bare på. Ikke sats på, kommer en blok ud? Jo. Kom ind. Fire. Et stykke anvil. Bum, Carla. Og sådan laves den. Tada! Ja. Piece of cake. En enkelt stor ting tilbage, synes jeg. Det jeg har lavet herovre, som jeg vil kalde for The Descender. Og det er lige nøjagtigt, hvad det er. Et stort hul ned til undergrunden. Og tanken med det er, at alt, der sådan skal køre op og ned, det kommer til at fungere her. For jeg regner med, at jeg måske skal lave nogle kister dernede. Når man så finder noget, stopper man i kisten, og så smutter det måske selv op herop eller et eller andet. Det har jeg ikke lige fundet ud af endnu. Det kunne måske være i nogle rør, der bare kører herover, så jeg selv kan nemt sortere det. Eller ja, ja det kan det måske lige frem gøre helt af sig selv. Det har jeg ikke lige sat mig så meget ind i. Men også mig selv. Lige nu er det bare stiger. Men jeg skal lige have fat i nogle togskinner, så jeg kan placere en togvogn, fordi så vil jeg via dem lave sådan nogle togvogne oven på hinanden, og på den måde lave en lynhurtig elevator op, for det tager rigtig længe at komme op. Men ned er ingen problem. Det er lavet så smart, at jeg kan ikke tage skade. Der er lige nøjagtigt mere end en blok vand der. Og ja, jeg kan ikke ramme kanten, fordi så rammer jeg stigen, og så sætter man også farten ned, så det er noget af en tur. Og jeg vil være lidt træt af at kravle det op af. Så jeg har fået hvad? Jeg har 4, måske 5 diamanter nu. Men sådan ser det ud. Og sådan en pyramide. Og tanken er jo, at der, hvor I kan se faklerne, to og to oven på hinanden, der skal det være sådan en mine, ligesom jeg har gjort der. Så jeg bare graver nærmest, ja, ikke uendelig, men rigtig langt ind, og på den måde finder mine ressourcer. Jeg har ikke rigtig, jeg har ikke fundet noget særligt nu. De der få diamanter, jeg har fundet, de er med, fundet en derinde, men så resten, jeg har fundet ved at grave det her ud. Jeg har også været nede og grave ned under gulvet. Men vi er jo, som I kan se, lige over kortet i lag 8 nu. Og det er fordi, der er half slabs på her, eller så var det lag 7, tror jeg.
Så jeg har været helt nede og grave i lag 2 indimellem alt det her. Hvad hedder nu det der? Bedrock. Sådan var det. Men det er jo ikke meningen, jeg skal grave det der ud. Det skal jo gerne have min turtle til. Og den står der. Og ja. Sådan en lille fætter. Den kan man jo få til alt muligt. Har jeg ikke... har jeg ikke noget brændstof? Charcoal. Det var noget af en lille lagspike, jeg havde der. Bup, så fik den lige det at spise. Men sådan en fin en, den kan jo alt muligt. Og det er det, der, det er det, der er sjovt ved den. Folk de siger jo bare, jamen bygge en quarry, det er meget mere effektivt. Ja, jo, der kan jo være flere af dem der, så er lige nok mere effektive, men de er jo ikke sjov. En quarry, den graver jeg bare et stort hul, altså, og så er det det. Den kan jo ikke andet. Sådan en er. Den kan. Ja, den kan alt. Hvis I er i tvivl, så hedder den altså Benny. Men Benny her, den kan som sagt alt, som man ellers skal programmeres. Det er ikke helt nemt. Nu ligger den her kode jo inde i forvejen. Men de kan jo alt muligt mærkeligt. Man kan få dem til at bygge. Man kunne bygge alt det her, hvis ellers man havde forstand på at programmere det. Og de her par huller, det er lige nu testhuller, jeg har lavet. Jeg har faktisk diamant herinde, som jeg ikke har gravet ud, for jeg tænkte, at jeg lader det lige sidde. Fordi jeg har diamanterne nok til at lave min enchanting table. Og så satsede jeg på at lave en diamant pick, og så få måske fortune eller et eller andet på den. Ja ja, det er lidt et sats, men det kunne jo være. Og når jeg ikke lige står og skal bruge diamanten nu, så løber den ingen steder der. Men ja. Jo jo jo. Stop du bare med det. I skal lige se. Jeg har jo skrevet et program til den. Og ja, det brugte jeg et stykke tid på. Og det er altså mange, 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 mange år siden, jeg har programmeret noget som helst. Og dengang hed det Command 80. Og ja, der kunne jeg da godt. Men nu det her, det hedder noget. Det er et helt andet sprog. Jeg tror, det hedder Lua. Det må jeg ikke hænge mig op på. Men sådan en pilskade. Den har jeg alligevel på nettet, og så... hvad har jeg at sige? Jo, så undersøgte jeg, hvordan overledes de her programmer, de skulle skrives. Eller hvordan program, sprog, det fungerede, og så noget, og satte mig lidt ind i det. Kiggede, hvordan andre skrev programmer. Og ja, så har jeg skrevet lidt efter, og skrevet lidt om, fordi jeg kunne sådan ret hurtigt se, at det var nok ikke sådan, hvis jeg lige hurtigt skal se mit program. Jeg har lavet et program, der hedder Tunnel. Til det skal vise jer lige om lidt, men jeg kan da lige vise, hvordan det ser ud. Sådan ser mit program ud. Jeg gider altså ikke i det her afsnit i hvert fald at forklare, hvordan det hænger sammen, men ja, det er en lille smør på en små 50 linjer. Det smager. Og det virker, tror jeg. Håber jeg. Vi kan lige sætte den i gang. Det jeg beder den om, det er at grave en tunnel.
og den skulle gerne selv spørge, hvor langt jeg ville have tunnelen, når jeg beder den om det. Og ikke nok med det, så skulle den selv lige kunne styre, hvis der falder gravel og sådan noget ned. Og den skulle også gerne selv hænge faklerne op. Lad os lige se. Nu skal den selvfølgelig have nogle fakler. Vi prøver. Tom, hvad skal vi... Hvor langt skriver den så? Jamen, den skal grave den, skal vi sige, 50 lang. Ja, 100. 50? 100? 100, siger vi bare. Det er da helt vildt. Det er en gang, der er power til. Så går den i gang. Den gør det hele. For mig. Se, der er en masse gravel. Og der bliver den altså lige ved, indtil den er, til det er fjernet. Fordi hvis der er noget, der er træls, så er det gravel. Og lava og vand og hvad ved jeg. Ja. Og når ellers den er færdig, ja, så skulle den gerne komme herhen og stoppe. Det kunne jo være fedt nok at få det programmeret helt tosset med, den sidder, den har sin plads inde i væggen og selv går hen og afleverer og sådan noget, men langt fra så god til at programmere det her nye sprog her, det er jeg altså ikke. Så, der er lava. Og det står jeg og mangler, fordi det kan jeg bruge som, som strøm til den fætter der. I stedet for, at jeg skal lave en masse trækul. Kommer den egentlig videre? Så ikke den drager. Jo jo. Og jeg synes, jeg er ligesom, er det flere diamanter? Jeg ved det ikke. Så, ja. Det er da ret godt, er det ikke det? Ja, ja. Skal lige vise jer det rigtige, jo. Piu, piu. Det er ikke Batcave'en, det her. Det er Tommys tøttelhule. Den er i godt gang. Så nu tror jeg, at ressourcerne, de vil vælte ind. Og så har jeg planen om i næste afsnit, så skal jeg ud og udforske området. Sådan en større tur rundt omkring det hele, hvor jeg slet ikke har været ude og kigge. Jeg ved, der er en by ret tæt på, så jeg skal der ned og kigge. Men det bliver nok næste gang. Så jeg vil sige tak, fordi I kiggede med på mit YouTube-afsnit nummer 100. Wow. Og så kan jeg da lige slutte af med at vise jer, hvordan jeg byggede den der turtle der. Ja. Så tak fordi I kiggede med. Og jeg er jo til center. Hejsa. Ja, hej igen. Jeg skal prøve at lave en turtle. Og helt specielt en mining turtle. Således at, når jeg nu får lavet en diamant pick, ja, så, hvad hedder det? Sådan en, den vil jo forgå med tiden, tage skade, forsvind, ligesom alle de andre, jeg har hernede i bunden. Men når det sidder på en turtle, så er det jo stort set udødelig. Det forgår aldrig. Så derfor, der er diamant pickaxe. Bum. Så skal jeg lave sådan en turtle. Og det er vist ikke så svært. Jeg skal starte med en kiste, og jeg skal lave en computer. Og en computer, det er bare... Det må være noget af en flintstone computer, det her. Men sten, redstone og glaspanel. Okay. Okay. Glaspanel. Det skal jeg lige hente. Det har jeg her, tror jeg. Der. Skal jeg bare bruge en. Hvor blev den en? Der. Sten. Boom. En computer. Wow. Den alene tror jeg nok, man kan noget med. Men det ved jeg faktisk ikke lige helt, hvad... Nej. Jeg har allerede glemt det.
Åh ja. Det er jo kun en computer, det er jo ikke en turtle endnu. Kiste? Jern omkring. Bum. Ja. Tada. Tada. Et stykke mining turtle. Og den kan ikke gå i stykker på nogen måde. Den kan ikke splittes af eller noget som helst. Så nej, en pilskade. Jeg mener en skildpadde. Den ser lidt grafisk i udu-agtig ud. Men den er der. Ja. Det kræver, hvis jeg skal sætte mig lidt ind i noget programmering her. No such program. Nej, det er der vel ikke. Så jeg næsten ikke må hellere stoppe, fordi sæt det virker, og den bare spacerer uendeligt igennem vægen og det hele. Det skal jeg lige finde ud af. Wow, der var lige noget lag. Men jeg skulle ikke kunne spænde den af. Den kan jo vist holde til lava og monster og creeper og så det hele. Så den bliver sjov at lege med. Nu skal jeg bare lige have lært nogle kommandoer. Jeg har en turtle. Jeg har en turtle. Hejsa. Gå væk. Hvad har du til far? Hvad har du til far? Safir. Flint. Jern. Masser af sten, hva'? Nikolajt. Guld. Ja, ja, ja. Ikke så tosset. Ikke så tosset.